Vi har masser af fede ting på vej til jer lige nu. Der handler det om endnu en pris, og den her pris, det er nok den, som er den allervigtigste. Ja, det har jeg sagt tidligere, men måske alligevel faktisk den allervigtigste. Årets fedeste fans. Og til at præsentere de nominerede og udvælge og udråbe en vinder, kommer her en rigtig gavtyv, pigernes ven. Det er Jeppe Voldum fra 7'eren. Hvis han er på vej. Jeg kommer. Der var du! Goddag, Tivoli! Har vi en fest? Fedt. Skal jeg komme frem? Hej. Jeg kommer som sagt for musikprogrammet Voodoo på 7'eren, og hvis der er noget, vi elsker på Voodoo, så er det fans. Fordi hvis det ikke var for fansene, hvis det ikke var for jer, så var der ikke nogen artister. Sådan er det, ligningen går op. Så jeg er kommet for at give en pris til de fedeste fans. De nominerede er... De nominerede i kategorien Årets fedeste fans, præsenteret i samarbejde med Voodoo, er Directioners. Jeg har fået fantastiske drenge, som passer perfekt sammen, både i deres musik og på scenen. Medina fans. Jeg er fan af Medina, fordi hun laver noget fantastisk musik, som inspirerer mig rigtig meget i min hverdag. Christoffers lovers. Jeg støtter ham 100% i alt, hvad han gør, og jeg vil altid gøre det. Believers. Grunden til, at jeg er belieber, er fordi, at han har et rigtig, rigtig stort hjerte. Han er enormt loyal over for sine fans. Rasmus Sebak fans. Jeg synes virkelig, han er et rigtig godt menneske. Og så laver han også noget virkelig god musik. Har vi nogen favoritter? Okay. Lad os få det afgjort. Er vi klar? Han er en meget heldig fyr, ham Justin Bieber. Det er Believers! Hvor er det vildt. Det er rigtig, rigtig fedt at skulle tage imod den her pris på vegne af alle jer andre Believers, der er til stede. Og så er det så fedt, at der er så mange andre fankulturer til stede. Også I alle sammen pisse seje. Og så vil jeg bare høre, om I vil være med på et billede, som vi sender til Justin. Så vi repræsenterer Danmark på bedst mulig vis. Tusind tak skal I have.